God aften, måske god eftermiddag, eller ligefrem god morgen, og velkommen til Odense Ser Rødt. Til en sommerferieudgave, hvor vi har fundet to reportager, der handler om, hvordan at det igen i 2021 lykkedes den udskilte bydel Vollsmose at toppe hitlisten for de borgerlige politikers yndlingsprygelknapper. Og vi starter i februar måned, hvor den unge venstrerådmand Christoffer Lilholt foreslog, at de beboere, der skal tvangsflyttes fra Vollsmose, ikke kun skal tvangsflyttes fra Vollsmose, de skal simpelthen helt ud af Odense. Vi har jo Danmarks største ghetto i Vollsmose. Måske skulle man kigge på en andel af dem. Ikke skulle tilbydes den bolig i Odense, men i Fredericia eller i Svendborg. Det her, det er jo ikke et spil stratego. Det er faktisk familier med børn i familierne. Og tvinge dem til at flytte fra der, hvor de kommer fra og er vokset op i og så videre, har deres netværk. Det er fuldstændig grotesk. Det synes jeg er en middelalderlig forslag. Den integrationsudfordring, vi nu engang har i Odense, den er større end bare Odense. Så har partiet Venstre igen fundet en anledning til at demonstrere en stram kurs overfor beboerne i den multietniske bydel Vollsmose. Det er rigtige menneskers liv, vi taler om her. Det er over 9.000 mennesker, der bor i det her område. Der skal ændres radikalt i beboersammensætningen. Der skal rives ned. Så nu skal det altså gøres ordentligt og grundlæggende. Da Vollsmose med den nye ghetto-lov i 2018 blev dømt som hård ghetto, besluttede et byrådsflertal i Odense en omfattende plan, hvor 1.000 lejligheder skal rives ned, og omkring 3.000-3.500 beboere skal tvangsflyttes i perioden 2021-2026. Så nu hvor tvangsflytningerne skal iværksættes, når nedrivningerne starter i Bøgeparken sidst på året, så er Venstre blevet bange for, at de mange børnefamilier, der ifølge boligloven skal tilbydes andre lejligheder i Odense Kommune, kommer til at blive en belastning for folkeskolerne i resten af Odense. Jamen det er jo sådan set sammenhængskraften i Odense, jeg er bange for. Jeg er bange for vores skoler, vores daginstitutioner, vores lokalsamfund rundt omkring i byen, hvor vi kan se, at når vi når en for høj tosprogsprocent, når vi når op og rammer måske de 50-60%, så begynder der at være en flugt af danske forældre, en flugt af danske elever til andre skoler. Det vil jeg gerne undgå, og derfor siger jeg bare, at vi måske skulle kigge på og snakke med lovgiver om man skulle åbne kommunegrænsen op, fordi den integrationsudfordring, vi nu engang har i Odense, den er større end bare Odense. For det er helt afgørende, hvordan... siger rådmand Christoffer Lilleholt om, hvorfor Venstre nu vil, at de tvangsflyttede Vollsmoseborgere skal tilbydes nye boliger i andre kommuner end Odense. Et forslag, der har mødt hård kritik fra flere sider. Det er som sagt allerede grotesk, at man tvangsflytter folk fra deres hjem og river deres hjem ned. Men det her at få dem ud af deres by og tvinge dem til at flytte fra der, hvor de kommer fra og er vokset op i og så videre, har deres netværk, det er fuldstændig grotesk. Det synes jeg er en middelalderlig forslag. Det her, det er jo ikke et spil stratego, hvor det alene handler om at gøre spillepladen større og så kunne flytte lidt anderledes rundt med brikkerne. Det er faktisk familier med børn i familierne, som mister deres bolig, som de i nogle tilfælde har været glade for, og skal ud og bo et andet sted. Og det burde måske være det, der var vores fokuspunkt, og ikke så meget, hvad det betyder for de steder, hvor de skal hen. En aktuel opgørelse siger, at omkring 380 børn fra Vollsmose i de kommende år kan få en bopæl i nye skoledistrikter i Odense. Noget, der kan betyde, at nogle af byens mere end 30 folkeskoler skal tage imod nye børn, der i nogle tilfælde har andre sociale udfordringer, end hvad man ellers arbejder med. Jeg er af den opfattelse, at i Danmark der har vi folkeskoler, som skal kunne rumme de børn, der bor i Odense Kommune. Og vi har lærere, som er uddannet til at kunne lede klassefællesskaber af stort set enhver art. Og jeg har faktisk ret stor tiltro til, at de lærere, der er i Odense Kommune, de kan
meget omkring at lede et klasserum. Så nu er det jo ikke en udfordring i sig selv at være tosproget, vil jeg da gerne understrege først, og det kan jeg da godt høre, at der er nogen, der ikke har helt styr på. Men det her, det er børn, velfungerende børn for en stor del, og så er der selvfølgelig nogen, der er udfordret mere end andre. Men vi snakker om i gennemsnit cirka 11 børn per skole, og jeg forstår på ingen måde, at det skulle være så stor en udfordring. Jeg savner meget, at vi har nogle politikere, der også tør at tale den her opgave op. Det her, det er jo mennesker, der hele tiden har været en del af Odense. Har man håbet på fra venstre side, at man kunne isolere dem ude i Vollsmose og lave et hegn rundt om, så skulle man jo ikke have lavet den løsning, vi har lavet med den sidste Vollsmoseplan. Jeg forstår på ingen måde, hvad der er tænkt her. Respekt for vores børn! Respekt for vores børn! Så mit spørgsmål er nu, hvem har mod til at passe på vores børn? Respekt for vores børn! Siger SF's Line Mørk, der i en årrække var lærer på den ene Vollsmoseskole, hos Andersenskolen, hvorfra der så sent som sidste år blev flyttet børn, da den nu lukkede skole blev lagt sammen med Abildgårdsskolen. Vi har jo heller ikke fra SF's side synes, at løsningen med at lægge de to Vollsmoseskoler sammen var den gode løsning. Så der er jo ingen tvivl om, at der skal noget hjælp med, og der skal noget støtte med. Og jeg tænker, at det kunne klæde Venstre at gå op i den del, i stedet for at bare synes, at løsningen skal være at sende børn væk. Altså det her med, at danske forældre de skulle vælge skoler fra, fordi at der kommer for mange tosprogede børn, jamen så må man bare lave nogle rammer, der passer til alle de her indbyggere, der er i Odense. Det er jo, man kan jo ikke sende regningen videre til familierne, der i forvejen bliver tvunget til noget, de ikke har lyst til. Siger beboer i Vollsmose, Rina Krøyer, der ser Venstres aktuelle forslag, som endnu en krænkelse af de, der skal tvangsflyttes. Altså i forhold til, at vi skal tvangsflyttes ud af vores vante rammer, det er slemt nok, selvom det skulle være til et andet sted i Odense. Hvis de gerne vil føre os til fremmede steder, som... Jamen det er svært, altså børnene skal finde helt nye legekammerater, forældrene, de mister deres velkendte netværk. Hvis du har en uddannelse, du læser her, du læser andre steder, hvor du har brug for toget, det er en direkte forbindelse. Hvis der er børnehaver, der er legestuer, alle de her ting, der er velkendte for børn og for voksne, der bor her i Vollsmose, det er ret vigtigt med de her rammer, og hvis man bliver sendt andre steder hen, altså hvordan ville jeg have det, hvis jeg lige pludselig fik at vide om 2 måneder, så bor du i Svendborg. Jeg flyttede til Fyn for at bo i Odense. Jeg passer ikke til Svendborg. Venstres forslag er om, at tvangsflyttede Vollsmoseborgere skal anvises erstatningsboliger uden for Odenses kommunegrænse, selvom det er i strid med den nuværende boliglov, og som nævnt mødt kritik fra flere sider. Men måske kommer forslaget bare som en naturlig forlængelse af den omfattende ghetto-lov, der med sine særlige regler for borgere, der bor i særligt udvalgte boligområder, der er stemplet som ghettoer, fordi mere end 50% af beboerne har en anden etnisk oprindelse end dansk, hvad enten de er født i Danmark og har statsborgerskab eller ej. Altså jeg er meget forundret over de forslag, som Venstre kommer med her. Jeg kommer i tvivl om, hvilket tidsalder Venstres borgmesterkandidat kommer fra, altså når man kommer med sådan nogle forslag, som handler om i virkeligheden at deportere folk og sende dem ud af deres by. Det hører ikke det moderne tid til, det hører fortiden til. Siger Enhedslistens byrådsmedlem Reza Javid, der er modstander af ghetto-loven, der trods sine erklærede intentioner om at skabe bedre integration i ideelt set socialt og økonomisk blandede boligområder, så grundlæggende er en lov, der bygger på tvangselementer, målrettet særligt udvalgte borgere. Altså man taler om, at man gerne vil have en mere mangfoldig kan man sige, sammensætning af beboere i de her områder. Og det er ikke noget, man kan have noget imod. Det, der er problemet, det er tvangsaspektet i det her. Fordi fra Enhedslisten, der har vi været ude gang på gang fra starten og sige, jamen kan vi ikke indføre en frivillighedsprincip i det her? Der er nogle mennesker, som gerne vil flytte fra Vollsmose eller andre udsatte boligområder og hjælpe dem til det. Men det er jo at gå ind og på den måde gøre overgreb over for andre mennesker og tvinge dem til at flytte. Det er også imod menneskerettigheder. Ghettoerne skal væk. Hvis I ikke laver en udviklingsplan, der er god nok, eller ikke efterlever den, så bliver I lukket.
Den omfattende ghettolov, der blev præsenteret med stort ståhej i februar 2018, da den daværende borgerlige regering endnu en gang skulle fremvise en hård og stram udlændingepolitisk kurs, blev med sine 42 meget forskellige stramninger, om alt lige fra etniske kvoter i daginstitutioner til sociale og økonomiske regler for indflytning i almennyttige lejligheder, hastet igennem Folketinget og en række kommunale beslutninger i løbet af et halvt år, hvor man lokalt i Odense i september 2018 vedtog den såkaldte sidste Vollsmoseplan, der i perioden 2021-26 ville betyde nedrivning af boliger og nok så vigtigt, tvangsflytning af 3.000-3.500 beboere, der så nu lige om lidt ifølge boligloven skal anvises en erstatningsbolig i Odense Kommune. Det er ikke lovligt, det han foreslår, og før han bringer det op i Odenses lokalpolitiske forum, så skulle han måske bringe det op nationalt, fordi at det er jo ikke i Odense, vi kan tage den beslutning, han ønsker, det er i Folketinget. Jeg vil ikke ønske den beslutning. Med alle politiske forslag er ulovlige, indtil de bliver lovliggjort. Og sådan er, fungerer politik jo, at vi foreslår, vi diskuterer ny lovgivning, som jeg jo faktisk ligger på banen her, og så håber man jo på, at man kan samle et flertal i Folketinget for at kunne ændre det. Så på den måde, så er alle politiske forslag jo sådan set ulovlige, indtil vi snakker om den anden. Det, som jeg er bange for, det er, at jo mere vi nærmer os, for eksempel kommunalvalget i november, at vi får flere af den slags groteske forslag, ligesom den, som Venstre er kommet med, for ligesom stemmefiskeri og ride på den bølge af stigmatisering, som de her boligområder er udsat for. Og så var det ikke første gang, at Venstre langede ud efter Vollsmose i 2021, da smittetallene steg voldsomt i marts måned, så var Christoffer Lilholt igen på banen. Det er nogle helt specielle problemer, som vi ikke har andre steder i byen. Virus er jo noget fremmed, og der må jo nogen, der må komme med det, for det er ikke mig. Og det er ikke os, fordi vi passer på os selv. Jeg synes nogle gange, at dem, der har blandet sig i diskussionen fra Christiansborg, så har det mere handlet om, at man vil udskamme en befolkning for at markere sig på en anden dagsorden. Vi er med i Lærkeparkens beboerhus i Vollsmose, Odense, den 10. marts. Beboer Thomas Skov Jensen benytter sig af muligheden for at få en coronatest tæt på sin opgang. En mulighed, der er blevet etableret efter en uge, hvor en række af lokale, men især nationale politikere, igen har set en mulighed for at ytre sig i hårde udlændingepolitiske vendinger om Vollsmose og andre socialt udsatte boligområder, med en multietnisk beboersammensætning. Det er jo, altså, man ved jo ligesom, at det er araberkultur, der er i de her områder, ikke? Og det er jo det, der er problemet. Og hvis man ikke vil høre, så må man jo føle. Jeg kan konstatere, at når man indfører en regel om mundbind og skærpet krav for mundbind, så er det fordi, der er en udfordring med at bruge mundbind. Jeg kan konstatere, at når der er historier fremme om, at beboere fra Vollsmose er ligeglade med isolationen og bevæger sig rundt i byen, så er der en udfordring. Jamen, det er ubehageligt, men det er sådan set ikke, det har ikke ændret sig under corona. Altså, det er bare endnu en ting, når ja, nu er der en ny årsag til, at vi lige skal have en røffel, ikke? Altså, det er sådan set vant til, desværre. Den aktuelle fokus på Vollsmose startede, da det omkring den 1. marts blev konstateret, at ca. 70 ud af 9.000 beboere i Vollsmose var smittet med corona. En smitteprocent, der er over landsgennemsnittet, noget der ikke kom bag på Morten Sodemann, der er overlæge på indvandrermedicinsk klinik på OUH. De rammer i særlig grad dem, der har mindst indflydelse på deres arbejdsplads, dem, der har mindst indflydelse på deres bolig og dem med de korteste uddannelser. Imens vi andre vi sad på vores gæstetoiletter og sommerhuse og arbejdede, der var jo nogen, der var tvunget til at sidde ved kassebåndene og køre taxa og køre skituristerne hjem fra lufthavnen, som vi sagde. Og i flere måneder før, der kom plexiglas op, og man fik styr på det der med sprit og afstand osv., der sad de jo og passede Danmark, mens vi andre sad og passede os selv derhjemme. Og det er meget kendetegnende for den måde, man måske overser den overrisiko, der er i de her miljøer. Det handler om social ulighed. Fortæller overlæge Morten Sodemann, der ser flere grunde til, at smittefaren har gode betingelser i boligområder som Vollsmose. Og det, de siger til os, det er, at I overinformerer om det forkerte. Fordi alt det der ude i det offentlige rum, det kan vi godt forstå. Men hvordan får man det flyttet ind i familien? Vi bor
8 mennesker i 2 værelser. Prøv lige at komme og vise, hvordan vi skal gøre det her. Hvordan holder man afstand? Den første lokale reaktion på det forhøjede smittetryk i Vollsmose var at sende børnene hjem fra de ellers netop genåbnede skoler i bydelen. Men da det såkaldte incidenstal steg til over 700, svarende til mere end 70 smittede i løbet af uge 9, så valgte man lokalpolitisk at iværksætte en mere direkte test- og smitteopsporingsstrategi, hvor man også involverede frivillige beboere i at banke på døre med opfordringer til at lade sig teste. Tusind tak for jeres indsats. Det er mig, der siger tak for, at vi skal blive ved. Corona kom for at blive, vi skal blive ved. Klippet her er fra TV2 Fyn den 6. marts. Incidenstallet, altså smitten, er stadigvæk alt for høj i Vollsmose, men den er faldet godt de sidste 2 dage, så der, jeg begynder at tro på, at summen af de indsatser, der er sat i værk i området, og så ikke mindst det samfundssind og den kæmpe vilje, der har været i Vollsmose til at lade sig teste, den begynder at bære frugt. Og derfor er det også afgørende vigtigt, at vi holder fast. Man kan sige, at første halvleg er vundet. Nu skal vi i gang med en halvleg til, hvor at alle i Vollsmose skal lade sig teste. Sagde borgmester Peter Rabeck Juhl efter nogle hektiske dage, hvor det ikke kun handlede om ekstraordinære sundhedsforebyggende indsatser, men også om radikale politiske forslag fra Christiansborg, hvor regeringen, Socialdemokratiet sammen med Dansk Folkeparti foreslog at indføre både tvangstest og tvangsisolation i Vollsmose. Jeg synes faktisk lokalt, at der blev gjort rigtig meget, både for beboerne i Vollsmose, civilsamfundet og så også for vores kriseberedskab. Jeg synes nogle gange, at dem, der har blandet sig i diskussionen fra Christiansborg, så har det mere handlet om, at man vil udskamme en befolkning for at markere sig på en anden dagsorden. Her kunne jeg godt have ønsket, at flere måske har spurgt sig selv, om man som national politiske leder ikke kunne bidrage til at hjælpe os lokalt med at løse krisen, i stedet for Jakob Ellemann, der bare siger, at dem i Vollsmose skulle skammes over, at de blev smittet. Man har været lavet meget bekvem fortolkning på flere niveauer, både også fagligt, synes jeg faktisk her, hvor man har taget, altså incidenstallene er jo sådan et 7-dages tal, det er sådan rullende gennemsnit, som er lidt svært at håndtere, hvor man jo ikke nødvendigvis ser den faldende tendens med det samme. Og smitte er jo også noget, der er sket for flere uger siden, så det er sådan noget, et ekko fra flere uger siden, hvor man sådan over nogle uger ruller nogle tal for, hvordan det ser ud. Men man har ikke nogen fornemmelse af, lige nu er der faktisk hastigt faldende derude efter en massiv indsats. Så jeg kan selv ikke se, at proportionerne er på plads. Og det har man altså snakket meget om, proportionalitet og så videre i indgreb i det hele taget på det her. Og den her paragraf har været stærkt omdiskuteret af mange grunde, og fagfolk er stærkt uenige i, at det er noget, der er nødvendigt. Undtagen i nogle virkelig, virkelig, virkelig alvorlige tilfælde. Der snakker vi jo Ebola og sådan noget, hvor altså, der er en enorm dødelighed. Altså, det er ikke den sygdom, vi snakker om her. Den er sej, og den er træls. Det er altså ikke Ebola, vi snakker om. Ja, men jeg kan konstatere, at et flertal i Folketinget ikke er parat til at gøre det, vores sundhedsmyndigheder anbefaler skal til for at få knækket smitten i Vollsmose og helt konkret. Regeringens vidtgående politiske forslag om tvangstest og tvangsisolation kunne ikke finde flertal på Christiansborg, hvor selv partiet Venstre, det er tvangstestning, der ellers aktuelt har udvist et stort behov for at demonstrere en hård udlændingepolitisk kurs, ikke kunne acceptere tvangselementet. Min grænse for, hvilke midler man skal tage i brug, den går bare et andet sted end jeres grænse. Men det betyder ikke, at de nu faldende smittetal ikke kan bruges til at holde Vollsmose fast i rollen som et legitimt mobbeoffer. Altså det der med både bare at lukke øjnene og sige, at der ikke er problemer i Vollsmose, det synes jeg måske er lidt blåøjet og lidt heldigt. Fordi at have et smittetal på 1000 af 2 omgange, både i november og nu her også i marts-februar, det vidner om, at der er massive problemer. Der er ikke nogen andre steder i Odense, vi har haft de samme udfordringer. Det skal jo ikke meget mere til end 2-3, måske 10 personer, som der bliver skrevet om i avisen, som går rundt med corona og er ligeglade med deres situation, før at det her det bliver rigtig, rigtig slemt. Siger Venstres rådmand i Odense, Christoffer Lilleholt, der godt nok er imod tvangstest og tvangsisolation, men som gerne vil holde fast i en særlig fokus på Vollsmose, hvor der nu også er indført bødestraf for at gå uden mundbind i det lokale indkøbscenter. Jeg kan konstatere, at når man indfører en regel om mundbind og skærpet krav for mundbind, så er det fordi, der er en udfordring med at bruge mundbind. Jeg kan konstatere, at når der er historier fremme om, at beboere fra Vollsmose er ligeglade med isolationen og bevæger sig rundt i byen, så er der en udfordring, og det skal vi tage hånd om.
Nu ved jeg ikke. Jeg kender ikke nogen, der skulle være i isolation, og han nægtede. Det kender jeg ikke noget til. Jeg har faktisk ikke hørt nogen historie om det. Hvad jeg selv oplever med folk, der bærer mundbind, der synes jeg i hvert fald, at folk er mindst lige så gode herude som resten af byen, hvad jeg oplever. Så det synes jeg bestemt ikke. Vi bor jo bare 7 gange tættere her i Vollsmose end i resten af byen. Altså, det er, vi har langt flere kontaktflader end der resten af byen, så det er også, vi er ekstra udsatte. Siger Thomas Skov Jensen, der som beboer i Vollsmose, er vant til politisk mobning. Jamen, skal vi ikke bare sige, at valgkampen er gået i gang tidligt? Det er tydeligt, at Christoffer Lilleholt han vil prøve at få fat i borgmesterkæden ved at bruge Vollsmose så meget som overhovedet muligt. Vi er meget hurtige til, at det er de fremmede, og syfilis har altid været nogle af de andre, der kom med gonoré, og nogle af de andre, der kom med kol, og nogle af de andre, der kommer med. Det er altid nogle andre, der har ansvaret. Og det er jo ekstremt bekvemt for flertallet, at de ikke har et ansvar. Og det er sådan set bare det, det handler om. Og så er virus er jo noget fremmed. Og der må jo nogen der komme med det, for det er ikke mig. Ikke? Og det er ikke os, fordi vi passer på os selv. Så det giver også sådan, måske et indblik i, at vores egen selvforståelse er lidt vaklende og lidt pussy, fordi det florerer blandt os. Så det er jo ikke de andre, der kommer med det. Men det er meget nemt at udskamme. Det er meget nemt at tælle i broen. Når de sjovne købe har bosat sig i de samme postnummer, så er det jo super bekvemt, hvis de så også lige har lidt smittespredning derude. Men det handler bare ikke om det. Og det er historisk set altid de andre, de fremmede, der kommer med det. Hvis Vollsmose med sine cirka 9.000 beboere var en selvstændig by, så ville det være den femte største by af sin slags på Fyn. Men nu er Vollsmose en del af Odense Kommune, der i de senere år har omprioriteret de fleste af sine særlige indsatser i en socialt udsat bydel til at passe ind i Folketingets ghetto-lovgivning, der ønsker at afvikle boligområder som Vollsmose. Så et sidste spørgsmål i denne omgang må være, om ikke den særlige test- og smitteopsporingsstrategi, der blev iværksat i starten af marts 2021, burde have været sat i gang tidligere. Jeg kritiserer ofte informationsniveauet herude, også i den her situation. Jeg synes, den har været alt for mangelfuld. Også på dansk. Altså, det er ikke bare på andre sprog. Altså, jeg sidder selv i bestyrelsen her i Lærkeparken, og jeg hører intet. Nu er der så åbnet testcenter i vores beboerhus i dag, og det er jo fremragende. Men jeg hører det først her til formiddag. Altså, hvis jeg havde hørt det noget før, så kunne jeg også have hjulpet mine naboer og sådan noget. Altså, jeg forstår ikke den manglende informationsniveau. Det er virkelig elendigt, og det har det været længe. Man skal involvere de kulturelle foreninger, der er. Man skal bruge nøglepersoner, og man skal lytte. Man skal holde folkemøder. Det må så blive virtuelt lige nu, ikke? Men altså, prøv at lytte noget mere, før I handler. I handler lang tid, før I forstår et problem, og I kan ikke løse problemer, I ikke forstår. Man skal gå ned og sætte sig på en taburet og snakke med folk. Og så bruge de tosprogede fagpersoner, tosprogede læger og sygeplejersker. Det er dem, de lytter til. Det er dem, de gerne vil høre. Danmarks Radio havde nyheder på fremmedsprog hver morgen i mange år. Det lukkede man ned. Sundhedsstyrelsen havde en enhed med etniske militære sundhed som fokus. Den lukkede man ned. Alle kommunerne havde etniske minoritetsteams, integrationsteams. Dem har man lukket ned. Det er jo politiske valg. Så det er politikerne, der har aben nu. Det er dem, der har dirigentstokken. Og som man ser komme i arbejdstøjet og kigge på, hvad var det egentlig, vi havde på hylderne, som faktisk er det, vi står og mangler nu. Jeg synes faktisk, at de indsatser, der var sat i værk, de er sat i værk på den rette tid med den rette volumen. Men omvendt er jeg også sikker på, altså hvis der er jo en krise, vi bekæmper med den her epidemi, jeg er også sikker på, når vi engang skal evaluere, hvad var det lige, vi gjorde i forbindelse med smitteudbruddet i Vollsmose og behandlingen, altså håndteringen af corona i Odense og i Danmark, jamen, så vil vi kunne finde mange ting, hvor vi siger, okay, her kunne vi godt have ageret sådan og sådan og sådan. Men sådan kan man jo ikke se, når man står i situationen. Der ved vi fra den ene dag til den anden, nu sker der en eksplosiv udvikling, og så skal vi selvfølgelig agere. Vi har lidt tid til overs i denne sommerferieudgave, og sådan apropos corona, så var vi med, at de socialt udsatte hjemløse misbrugere blev rykket frem i vaccinekøen tilbage i marts måned. Du er den første, John. Ja. Og jeg vil faktisk gerne se det tysk. Ja, det må du gerne. Johnny Henriksen, tidligere stofmisbruger, er her som den første socialt udsatte odenseaner, klar til at blive vaccineret imod corona. Det er da enormt stolt over, og
at få det første stik her i byen, og jeg glæder mig faktisk til det også. I miljøet, ikke, er man meget tæt, der holder man ikke 2 meters afstand og sådan noget, vel? Så nervøs, det har jeg også været, ikke? Og hvad er. Vi er hermed i bykirken, ved siden af kirkens korsherres varmestue i Østergade, tidlig tirsdag morgen den 23. marts. Kirkens korsherre er sammen med KFUK's værested Reden og Odense Kommunes misbrugscenter ved at gøre klar til, at der kan gives de første 100 Pfizer-vacciner til de borgere, der færdes i miljøet af socialt udsatte misbrugere, der lever deres liv på gaden i Odense. Jamen, det betyder jo himmel til forskel. Altså, vejen har jo været lang herhen til, hvor vi endelig nu, hvor systemet jo har anerkendt, at de her borgere i den grad har brug for en vaccine, fordi de er udsatte. Dødeligheden er dobbelt så stor, hvis man får corona, er det, man estimerer nu, hvis man er en udsat og en misbrugende borger. De socialt udsatte hjemløse misbrugere er ikke forvent med at blive prioriteret i det danske sundhedsvæsen. Men da overlægen på misbrugscenteret i Odense sammen med byens socialrådmand i januar gjorde opmærksom på konsekvenserne, hvis smitten først får fat blandt de udsatte, så blev der for en gang skyld lyttet. Det, som der har været det vigtigste for mig, det har sådan set også været, at man fik lavet et setup som her, hvor man faktisk kommer ud i nærmiljøet, så det er let at komme til, at de socialarbejdere, der kender de udsatte, kan følge vedkommende ind, fordi man når ikke kaotiske mennesker, som har et måske et stofmisbrug, måske en psykisk lidelse osv., hjemløshed via e-boks. Det vil aldrig nogensinde komme til at ske, og så vil man stå i en situation, hvor nogle af de mest udsatte aldrig vil blive vaccineret. Så derfor så er man nødt til at gøre det på den her måde, og det er jeg super glad for, at vi er kommet i gang med nu. Så du ved, det her, det er piece of cake. Yes. Er du klar? Ja. Så klokken 9.03 tirsdag morgen, den 23. marts 2021, kunne Johnny Henriksen, som den første af omkring 750 socialt udsatte odenseanere, tage imod det første stik. Tillykke med. Jamen tak. Jamen, det er jeg rigtig stolt over. Ja. Ikke? Fedt. Det var det meste af, hvad vi valgte at vise i denne sommerferieudgave af Odense Ser Rødt. Men vi kan jo ses igen og igen her på kanalen, hvor du også finder udmærkede programmer som Udsyn og TV Odense Min By. Så på gensyn sommerferie, og husk lige sådan noget med kys, der smitter på den gode måde. Hej. Louisiana freight trains passing by. Never got a chance till I don't know why I say. On. I said, oh, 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 life goes on. Life goes on.